Mathias, det her, det var jo en omvendt kamp af nogle af det, vi har set tidligere, sådan for nylig i hvert fald. Hvordan følte I det derude? Ja, det bliver lidt for meget frem og tilbage til vores stil. Vi vil gerne stå lidt bedre i egen zone, og jeg synes, vi giver for mange chancer væk. Det bliver lidt for meget chance at spille derude frem og tilbage, men vi får heldigvis lavet en del mål, og vi vinder, så det var fint nok. I forhold til kampens momentum, der virker det lidt som om i løbet af anden periode, der drejer den over til jeres fordel. Er det også den fornemmelse, du står med? Ja, jeg synes generelt 5 mod 5 spiller vi godt derinde. Vi holder godt i pucken og hjælper hinanden. Så ja, jeg synes 5 mod 5 spiller vi bedst, men vi skal stadig, vi tager for mange udvisninger, og det giver selvfølgelig momentum til de andre, og det skal vi skære ned på. Der er lidt arbejde på der. Nu er du næsten lige kommet hjem fra Kina, og hjem til en finalekamp, eller to. Og det er første gang, vi ligesom har haft chancen for at komme til at snakke med dig. Hvordan har turen været derud til Kina? Hvordan var det? Ej, det var en stor oplevelse, kæmpe oplevelse. Og ja, det var sjovt at spille noget god hockey. Og ja, vi røg desværre ud. Det var i kvartfinalen. Det var selvfølgelig skuffende, men det var selvfølgelig så dejligt at komme hjem og spille en semifinal alligevel. Men ja. Desværre vandt vi ikke hjemme heller. Hvad med turen derud med alt det her med test og er der nu man er man nu smittet, er man ikke og så videre. Det må være en usikkerhed at gå ud til sådan en OL med. Ja, selvfølgelig det var meget usikkert, men man vidste ikke rigtigt og det var lidt svært at vide med testen af det hele og ja, det var bare at krydse fingre og håbe at den ikke var positiv og vi havde desværre nogen der røg i karantæne der og sad der, det var selvfølgelig en træls tur for dem og ja, det var hårdt hele tiden at skulle have det i hovedet også, men man prøvede bare at fokusere på at spille hockey. Og, ja. Nu vi snakker fokus. Næste kamp, det er ude, det er mod Aalborg. Hvordan forbereder jeg dertil? Nej, jeg synes, vi skal op og spille vores spil, spille med pucken. Vi spillede bedst 5 mod 5 deroppe, helt klart, og vi tager for mange udvisninger. Hvis vi minimerer udvisningerne og spiller 5 mod 5, så jeg synes, vi var det bedste hold, og det skal vi bare op og bevise.